I spørger tit, om jeg ikke nok vil spille mod jer. Og det vil jeg jo rigtig gerne. Men i stedet for kun at spille mod én, så tager jeg en hel flok på samme tid. Hvad så? Er I klar eller hvad? Yeah! Okay, mand. Vi spiller en 1v1. Nyt kill, ny gamer. I starter med 20 poser slik. For hver gang jeg får et kill, så tager jeg en tilbage. Så hvor mange poser tror jeg har tilbage efter 20 runder? Vent lidt, rolig. Jeg har svaret. I har 0. 3, 2, 1. Skal vi i gang nu? Husk, hvis jeg vinder den her, ikke? Så mister du en slikpose. Jeg nakker. Hvor er du henne? Ej, hvordan dør du ikke der? Hvor meget liv har du? Ej, du har også en udfordring. Skidt, skidt! Jeg stjæler den første pose fra jer her. Lige ned i. Og så gemmer det der. Okay, 2-0 til mig. Jeg skal bruge en ny her. Nu har jeg altså 2 slikposer allerede, og de har 18. Du kan ikke gå det, fordi du trykker på de forkerte knapper. Og hvad sker der nu her? Oh, 3 slikposer til mig. 17 til jer. Hvordan har vi lige nu? Er du klar på at miste en slikpose mere? Ellers tak, siger du bare. Okay. Ja, gemmer du lige her. Det var en one tap. Gutter, skal I ikke have noget slik eller hvad? Okay, jeg bruger USP nu. Okay, 5-0 nu. Nej, du fik mig! Det betyder, at de beholder deres slikpose nu. Og jeg har stadigvæk 5 slikposer, og de har 15. Er du klar på at miste en slikpose nu? Ja, det gør det. Er det gør med mig? Okay. Så one-tapper jeg det lige. Er du klar? Du ser meget rolig ud. Nej, der blev du lige one-tappet. Okay, er du nervøs? Jeg er nervøs. Er du nervøs? Nej. Hvor er du henne? Du gemmer dig. Jeg gemmer mig ikke. Endnu et headshot. Hvad sker der nu? 8 slikposer til mig. Motspin. Åh, der ramte jeg dig lige. Du vil ikke have, at jeg tager en slikpose mere, eller hvad? Hvad mener du? Han skød mig i luften, headshot, Marco. Hvad mener du? Nej! En mere! Det betyder, at jeg ikke må tage dem slikposen nu. Nej, du skal ikke lave det der hoppetrik. Det var alt for varmt. One tower igen. Det betyder, at jeg tager en mere. I har altså kun 11 slikposer tilbage nu. Gemmer dig. Nej, I skal ikke lade det der hoppe med igen. Hvad mener I? Nu har jeg altså 10 slikposer, så 7 runder tilbage. Jeg er så varm. Jeg er brandvarm. Fem runder tilbage. Jeg bruger USP nu. Er du klar på min USP? Nej, du fik mig! Helt varmt, det betyder, at jeg ikke må tage nogen slikpose. 3 runder tilbage nu. 3 runder, gutter, er I klar? Ja, det er det. Okay, let's go.
Jeg har et varmt dame i dag. Jeg har et virkelig varmt dame i dag. 14 slikposer til mig nu. Endnu et headshot. Endnu en pose slik. Det er sidste runde der. Det er sidste runde. Hvordan har vi det? Kan jeg få den sidste slikposer? Sådan der vinder man altså over 10 Young Guns på samme tid. Jeg skal hjem med en hel masse slik. Men hvor meget slik må I spise om ugen derhjemme? Det må I rigtig gerne kommentere. Og så kan I se meget mere Ultra Gaming lige her. Men hvor kan man subscribe henne? Lige her! Det er nemlig rigtigt. Og tusind tak fordi I er derude så med. Og tusind tak fordi I kom, gutter. Ja, det er luksus. Alt det slik her. Jeg får huller i tænderne nu.